Okay, prøv at se. Vi skal lige lave en skovturpikning nu. Nej, først så skal vi... Og det her, det er hvor vi skal lave en rigtig dejlig sodavand. Det er den bedste, og så skal vi have dommer til at smage på. Det er sådan, når vi laver om sommeren. Og den er idiotsikker, den kan overhovedet ikke blive dårlig. Det er, sådan, når det er bare sådan, når vi laver om sommeren. Ja, det er sådan helt almindeligt noget. Og det bliver så godt. Fordi det kommer bare til at smage fantastisk. Ja. Okay, tag du lige kluden, hvad? Okay, nu skal vi se. Først så har man hældt brus i, ikke? Så nu hælder man sådan noget cola i. Åh nej! Åh nej! Den gik i stykker! Jeg ved, hvordan den gjorde det. Helt idiotikker var den, hvis heller ikke. Har du nogen Mentos? Jeg har slikkepind. Kan ikke bruges. Jo. Nej. Hej, Emma. Du må ikke slikke det, vel? Kom, vi film. Prøv lige at se. Det er Noahs ark. Se, det er Noahs ark. Jeg er Noahs ark. Ham, der sejler med dyrene. Skal jeg prøve at smage det? Kom, vi skal danse. Camilla, nej, den er helt sort. Ja. Det var den altså Okay, også. prøv at smage den. Smager den godt? Er den dejlig? Camilla? Og langsomt, så kommer det ikke engang ud. Nå, det var så vores gode en. Vil du smage? Nej, lad nu være, Camilla. Der må du smage. Ej, styr dig. Homo. Se! Åh nej! Prøv at smage det. Camilla har smagt. Hvad smagte det af? Cola. Safran! Vand, safran. Prøv at se. Røst. Ja. Nej, ikke ud på græsset, Camilla. Hvorfor? Ind her. Okay. Vent lige, der kommer nu. Der skete ikke noget! Kom nu bare! Den her ud og ryst, okay? Ryst så hårdt du kan. Jeg tager lige ting i sikkert. Nej! Nej, Lali, jeg kan godt lide det. Jeg kan godt lide. Skal vi gå ind og lave en ny? Det var sidste forsøg. Det var sidste forsøg. Tager colaen nu.